Velkommen til livet. Velkommen til den største manifestation af kærlighed, vi mennesker overhovedet kan skabe. Jeg vil nu præsentere to smukke, unikke, vidunderlige, ægte mennesker. Sig velkommen til Anna Jacobsen og Mette Marie Larsen. Giv dem lige en hånd. I er her i dag, fordi I har fundet ud af, at livet ikke gælder om at finde en, man kan leve med, men livet gælder om at finde en, man ikke kan leve uden. I har fundet hinanden. I vil leve sammen. I vil ikke leve uden hinanden. Og I vil i dag træde frem for alle, for os og for Gud, for at indgå i et ægteskab, et kirkebryllup af format. Et kirkebryllup, det handler om mange ting. Det handler både om vielse, velsignelse. Med brylluppet, der siger parret ja til, at de vil leve som ægte par til at elske og ære hinanden. Et kirkebryllup er altså en juridisk ting. Det er en juridisk gyldig handling, der borgerligt forener jer. Så i stedet for at være to personer, så er I altså én enhed. Brylluppet i kirken foregår ved gudstjeneste med bønner, velsignelse osv. Og så handler et kirkebryllup også om tro, om håb og ikke mindst om kærlighed. Og netop i kirken, der bruger vi så utrolig mange stærke ord. Et af dem, det er kærlighed. Vi snakker om accept, om kærlighed, der skal give accept, om næste kærlighed, og om hvordan vi mennesker skal leve med hinanden i netop den her stærke kærlighed. Vi beder altså vielsen Gud om at styrke og bevare kærligheden mellem de to. Og vi siger tak for Gud, tak for kærligheden til os, og tak for kærligheden imellem os. Og det er vigtigt at forstå den her kærlighed som en gave fra Gud til os, og ikke noget, vi kan kræve, eller noget, vi skal gøre noget for, men noget, som forpligter på jorden. Ved et bryllup i kirken giver det altså mening at tale om pligt, om tilgivelse, troskab og barmhjertighed. Ordene om at elske og ære får altså både krop og sjæl i vielsen. Det kan altså give særlig mening at sige ja til hinanden i kirken. For kærlighedens væsen er her bombarderet ind i vores liv via talen. Ord om Guds kærlighed, der er så meget større end os. Og via handlingen, hvor to mennesker indgår i ægteskabet. Og det er også derfor uforståeligt for de fleste af os i kirken og uden for kirken, hvorfor kirken, der forkynder af det gode, forkynder af kærligheden, der skal forvandle os mennesker til at være bedre, hvorfor kirken kan have så svært ved netop den her kærlighed. Gud er kærlighed. Livet vi lever er bygget på den her kærlighed. Hverken mere eller mindre. Det er kort og kraftfuldt. Gud er kærlighed. Det er så kort, at alle kan huske det, og samtidig er det altså så paradoksalt, at det er så svært at leve her på jorden i den her kærlighed. Men heldigvis for os, så har vi lyspunkter. Vi har stråler af kærlighed, der bombarderer os på vores vej i livet. Anna og Mette Marie, I har mødt hinanden. Jeres kærlighed har sprængt alle forhindringer af vejen for jer i jeres liv. Og nu vil I gerne forene sin fremtid under kærlighedens Gud. Og nu, om lidt, så skal vi på en drømmerejse. En rejse ud i den der forestillingsverden, hvor lovforslaget, når det bliver vedtaget, hvordan kommer det til at se ud, når vi skal vie to mennesker af samme køn, som skal være så naturligt. I vil i dag sætte et pejlemærke for jeres liv. I vil sige ja til hinanden, at I faktisk vil giftes i fremtiden. Dele alt, hvad man kan dele med hinanden. Det er ikke bare en tør lejekontrakt eller en juridisk aftale, der er blevet indgået. I vil hinanden. I har kærlighed til hinanden. Det er derfor, I står her i dag. Og det er helt tydeligt for mig, at I gerne vil bygge en familie på det, som I to bærer. Og så er det vigtigt for mig at sige, at vielsen, det er jo ikke noget, som jeg sætter i gang i dag. Det er ikke noget, jeg som præst har noget med at gøre. Det er først og fremmest noget, der sker inde i jer, i jeres sind, i jeres vilje, i jeres beslutning. Det er et tilsagn, som I for Gud og mennesker skal afgive hinanden, men det er også en beslutning, som I hver dag skal træde frem og minde hinanden om.
for det er alvor. Det er rigtig alvorligt at stå her og stå i kirken i fremtiden. Og det er netop ud af denne her dybeste alvor, at vi skal finde glæden. For kærligheden, den overvinder alt. Og den, der sætter mål, sætter kærligheden som mål, han vil, eller hun vil nemlig finde ud af, at kærligheden overvinder alt. Værsgo at komme herop. Jeg vil allerførst læse et stykke fra Bibelen. Bær hinandens byrder, således opfylder I Kristi lov, ifører jer der som Guds udvalgte, hellige og elskede, inderlig barmhjertighed, godhed, ydmyghed, mildhed og tålmodighed. Bær over med hinanden og tilgiv hinanden, hvis den ene har noget at bebrejde den anden, som Herren tilgav jer, skal I også gøre. Men over alt dette skal I iføre jer kærligheden, som er fuldkommenhedens bånd. Så tilspørger jeg dig, Anna Jacobsen. Vil du have Mette Marie Larsen til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende og leve med hende både i medgang og modgang? I hvad lykke Gud, den almægtige, vil tilskikke jer, som ægte hustru bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad. Så tilspørger jeg dig, Mette Marie Larsen, vil du have Anna Jacobsen, som hos dig står, til din ægte hustru? Vil du elske og ære hende og leve med hende både i medgang og modgang, hvad lykke Gud, den almægtige, vil tilskikke jer, som en ægte hustru, og leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad? Så giv hinanden hånd derpå. Eftersom I forud og i fremtiden vil love hinanden at ville leve sammen i ægteskab og gerne vil bekræfte det over for Gud og for de mennesker, som er til stede her og givet hinanden hånden derpå, så forkynder jeg jer i fremtiden forhåbentlig at blive ægte folk for Gud og for mennesker. Lad os alle bede. Kære Gud, vi vil give denne brud noget, lykke og velsignelse, både til sjæl og læme. Giv dem begge at elske hinanden med trofast kærlighed og tjene dig oprigtigt i alle ting, og at de må leve som dine kære børn og engang samles hos dig i de evige boliger. Amen. Jeg glæder mig. Tillykke med en prøvevielse. Nu må I kysse. Man må altid kysse. Jeg føler mig privilegeret over at have deltaget i denne her prøvevielse, hvor vi har fejret den velsignelse, som Gud giver, når han skænker to mennesker den stærkeste indbyrdes kærlighed, som et parforhold det er. Det er en bombe, der påvirker mit liv, og jeg håber på, at jeg snart får lov til at vie jer, som de ægte mennesker I er, med den ægte kærlighed, I viser, og forhåbentlig som de ægte folk, I skal være. Tak for nu.